Hvad sker der hos garnhøkeren nu? Inde i butikken og i vinduerne. Prøv at gå ind og kigge. Her hænger den gule stormsweater fra Petit Nit og Cinema Paradiso fra Isager. Nu går vi lige ind. Kigger. 2 sweatre fra Hjelholt. Juleduen fra Isager, den er jeg selv strikket. Og så ligger der Jane B fra Aenzio. Og vesten fra Aenzio. Og så har jeg lånt en del modeller fra Isagers strikkeliv 3. Blandt andet den her. Den er flot. Og den der. Og indenunder hænger også en fra Aenzio med de fine snoninger, strikket Jensen-garn og silkemohair. Her hænger en sweater fra Anne Wenzel, hvor jeg har taget ærmerne af. Så det er en flot vest, den er lidt længere bagpå. En mere fra Anne Wenzel, strikket Jensen-garn og silkemohair. Vinduet ligger der også et par fra et strikkeliv 3. Kan I se dem? Ellers må I komme herned. Så prøver vi at gå herover. Der hænger Bluebell fra Isager strikket i palet og Trio 1. Og den fine vest fra Helene Jensen. Så ligger den her, hænger den her. Og den der fra også et strikkeliv 2. Den har vi i 2 udgaver, den med de mange farver og så den med de få farver.